de er jo nogle pænt store fyre, de vejer omkring 6 kilo stykke, og de har et vingefang på omkring 2,5 meter. Så det er jo nogle rimelig store fugle, vi har med at gøre her. Nu er hanneren, de kan være vejer omkring de der 5-6 kilo, men er de nu ved en hund, så kan de faktisk komme op og veje helt op til 9 kilo. Så det er jo nogle store fugle, vi har med at gøre. Vi er allerede klar igen, og de de to Stellers havørn, som vi har her hos os, det er jo den største af de otte havørnearter, der findes. Stellersen der, den lever normalt over Rusland, op i Rusland, over Sibirien. Og om vinteren, der overnatter de, eller overvinter de, det er ikke overnatter, jo, det gør de også, men de overvinter i hvert fald på Hokkaido-halvøen i det nordlige Japan. Og det er jo ikke meget med Skandinavien at gøre. Men det er alligevel, så ligner det meget klimatisk alligevel Skandinavien. Vi må desværre ikke have den europæiske havørn her hos os. Det vil vi ellers helst have. Men da vi er privat eget zoologisk have her, så må vi altså åbenbart ikke have sådan nogen. Men vi må så godt have de her russiske fætter til den europæiske havørn. Det gør så heller ikke noget, at det så er verdens største havørn. Vi er klar igen. Vil du også klar igen, Dan? Var du? Det vores havørn er ved at vise her, det er en af deres fiskemetoder. Det er den, de mest benytter sig af. De sidder højt oppe i et træ eller på en klippe, fremspring, hvor de har et rigtig godt overblik over havoverfladen. Og så kan de jo godt se, hvis der ligger en fisk og svømmer rundt dernede under vandet. Jamen, så lader man simpelthen bare falde ned, slår fangerne ud, griber fat om fisken, og så letter man ellers op og sætter sig og spiser det her bytter, man nu har fået fat i. Jeg er godt nok hårdt i dag til at få spist. Det er da utroligt. Det er nok ikke noget. Det ser jo lejende lidt ud, men det kræver altså lidt behendighed. Det kræver en del øvelse at kan fiske på den måde her. Prøv at tænke på, når man kommer flyvende ned med den hastighed der, og så har øje på en fisk, der måske ligger 20 cm under vandoverfladen, at man så også når fat i den, og man når at få den med op og sidder og spise den. Det kræver altså en vandåde træning at gøre det. Men havørnen er altså simpelthen også udstyret til det. De har et utroligt godt syn. Deres øje de sidder sådan rimelig godt fremme i kraniet, så de kan se alt, hvad der foregår foran sig. Så det er jo ikke sådan, at de ikke kan se bagud, for de drejer jo altså hovedet ud, og de kan skræde rundt, hvis det er nødvendigt. Deres øjne er utroligt stærke. De kan se rigtig meget. Os mennesker, vi får sådan set sygt indtryk på vores nethed, sådan cirka 20 gange i sekundet. De to herrer her, de får 150 gange i sekundet. Det vil sige over 20 gange så mange sygt indtryk på de her. Så de ser jo verden så lidt i, faktisk, i slow motion, kan man godt sige. Os mennesker, vi sætter vores billedet på nethinden sammen af tre forskellige farver. Havørnen her. Ja, roligt. Ej, det var næsten sødt, Gandalf. Nu kom du ned på det dybe vand, hva? Der blev man lidt våd. Ja, det er ikke godt. Nej, de sætter simpelthen deres synsindtryk på nethinden sammen af fire forskellige farver, for de kan også gå helt over i det ultraviolette område. Så de er rigtig godt udstyret til det her. Men prøv nu at tænke på, sådan nu, Nicolas han sidder deroppe, når han kommer faren ned her, rimelig meget fart, og så skal tage den fisk her. Vi andre, vi blinker jo med øjnene ret tit for at holde os øjne våde, så de kører og ikke gør ondt. Det gør havørnen også. Men det er jo ikke så smart, når man lader sig falde ned på den måde, der, at man så lige pludselig ikke kan se noget i 5-10 meter, eller hvor meget det nu tager, når man blinker. Det har de også fundet løsning på. De har to øjenlåg. De har faktisk både et almindeligt øjenlåg, som de har, og så har de faktisk også et gennemsigt. Meget unge havørn, inden de får lært at mestre den måde at fange ting på, fange fisk på, hvor de lader sig falde ned på den måde der, de går ikke lige frem og dør af sult, når de bliver sparket ud og reddet hjemmefra. Så er der bare ingen kære mor, der er ikke noget med, at man kommer hjem og vasker tøj eller noget som helst. Man må bare klare sig selv. Og den eneste måde, man
godt nok tænkt ude i naturen, hvis sådan en stor fugl på 6 kilo, den kommer ned. Der skal altså noget til igen og let. Og man ved jo aldrig, om der lige kunne sidde en ræv eller et eller andet bag ved en busk, og kommer faren frem. Så skal der altså en vand over til for at få sådan 6 kilo op i luften igen, selvom man har rigtig store vinger. Når man fisker på den måde her ved at komme op på et træ og flyve ned og så gribe det fast ned i vandet, der ligger der, så kan man som havørn her løfte ca. 2,5 kilo op i luften igen. Men de kan altså også godt være heldige og få større bytte på menukortet. Sådan en and eller en gås, den vejer på det mest mere end 2,5 kilo. Men der har man så også fundet en metode på, at man kan få fat i det på. Jamen man er simpelthen bare falde ned i hovedet den her gås, der ligger på havoverfladen. Gåsen den ved udmærket godt, at det her, der kommer flyven, den her standard, der kommer ned i hovedet på den en gang imellem, det er særligt sundt for helbredet. Så den dykker jo over for at se, at den kan komme væk på alle mulige måder. Og efterhånden, som den begynder at blive træt og ligge der i havoverfladen, jamen så lader havørnen simpelthen bare falde ned på nakken af den, river fat om halsen med klør, og så padder den ind til land med de her store vinger, de nu har. Og så er der ellers godt nok, som den aften, så er der jo rigtig mange kilo med på bordet. Når de nu står hernede, lige så fint, de to herrer her, så er der også en anden ting, som vi kan se, der er lidt specielt med de her stællershavørn, det er, at de har en utrolig stor næb. Det er ikke så nemt lige at finde ud af, hvor stor det er, når man ikke har en anden havørn ved siden af den europæiske, man kan sammenligne med. Men der er så næb her, er cirka en halv gang til så stor som den europæiske. Hvorfor det nu er, det ved vi jo ikke helt, men en mulighed kan det jo være, det er, at når man nu sidder der og vinge ved vinge og vinder og ud på et eller andet klippe i det kolde nord Japan, jamen så gælder det jo om og selvfølgelig at få mest mad inden for os. Jo mere mad man kan få, jo større er jo ens muligheder for at overleve vinteren. Og så gælder det princip her jo lidt, det ved jo godt, hvis man tager til vinterstedet og spise, den ene får en teske, og den anden den får en suppeske at spise suppe af eller med, jamen hvem får så mest inden for os? Jamen, det er selvfølgelig den med den store suppeske. Og det gælder også lidt her, altså har man en stor næb, jamen så spiser man også cirka en halv gang til så hurtigt, som de andre havørn, der sidder siden af eller over. Så er der også lidt farveversion i de to her. Fordi når den stiller havørn, når den er omkring 5 år gammel, jamen så er den normalt udfarvet, ligesom Gandalf han sidder derovre til venstre, han er. Det eneste han mangler sådan set, det er kun lige en 6 af blis i panden, så er han faktisk ved at være som en havørn. Stællershavørn, den skal se ud. Så er der jo nogen, der vil synes, jamen Legolas, han er jo så åbenbart ikke helt så gammel endnu, men det er han altså, det er samme alder. Men han er sådan lidt en sjælden variation. Han er en sort stæller, og vi kan roligt sige, at han er sjælden, for det, i øjeblikket er der faktisk ingen, der kender ingen, der, man kender ikke nogen i ude i vild natur. Og man kender to fangeskab. Den ene, det er ham der. Den anden, det er hans mor, der bor nede i Berlin. Det er de eneste to, der faktisk findes af der. Så han er lidt speciel. Havørnen har jo ikke altid haft det helt så godt her i land, som den har lige nu. Tilbage i starten af 1911-12 stykker der blev den jo fuldstændig udryddet, fordi der var der mange jæger og fiskere, der anså havørnen simpelthen som en stor konkurrent på deres erhverv. Og de blev simpelthen bare på fuldt med kugler og med gift. Og det er altså som sagt også fuldstændig udryddet. Så tilbage i 60'erne, der blev der indført fredninger, og i starten af 90'erne, der blev der havørn så op nede i Sønderland først, og så lige så langsomt så bredt de sig rundt i hele landet. Og sidste år havde vi jo et sted mellem 80 og 100 ynglende par faktisk rundt omkring i hele landet, der fik unger på vingeren, så de er virkelig kommet tilbage. Og vi ved jo også i hvert fald, Aarhus, der er i hvert fald også et par, der holder til der i. Så en gang imellem, så sker det også, at lige kommer en havørn forbi her og hilser på sin russiske fætter. Det er da ret spændende, så jeg ved ikke, om det er derfor, at Legolas en gang imellem, han har fået sig en kæreste. Jeg kan næsten måske tro det derfor, fordi han har ved at prøve et par gange at sidde oppe i et af træerne, selvom han kan få en pind til at lægge, han kunne starte på hvad det hedder, en urede, men det er ikke rigtig lykkes for ham endnu. Det er nok også fint arbejde, hvis han kommer til. Man ved jo aldrig, hvad der foregår i hovedet på sådan en havørn der. En anden fugl, som vi ser rigtig meget til herude i dyreparken, som også har været sjældent indtil for år tilbage,
den er kløftet for. Ikke så meget som en svale, men nogen lignende i hvert fald. Og dem har vi faktisk en del af her i dyreparken. Det er jo fordi, at den røde glente, det er, for at sige rent ud, en meget doven fugl. Den gider ikke selv at fange noget, hvis den kan slippe afsted med. Den vil meget hellere sætte sig på, hvis der ligger nogle rester og noget fra nogle andre dyr. Og dem har vi jo nogle af her. Blandt andet har vi ulven og vi isbjørnen også, når der bliver fodret med kød og andre ting. Så ligger der altid nogle rester, som man kan leve af, hvis man er rød glente. Så dem har vi rigtig mange af her i parken, der holder til. Det er også blevet sådan de sidste senere år her, hvor vi har knap så hårde vinter. Jamen når de så normalt kommer ned fra Norge og Sverige, så plejer de at flyve videre ned i Europa. Det er de gjort her i sidste år, så der vi har bare haft til 140 røde glenter, der faktisk er overvinteret her i dyreparken. Så det er...